Ja, hej. Det er her, vi holder til. Det er Galleri 8-3, som ligger herovre på Granhøjvej, lige inde i hjørnet, sådan ved slagter. Vi vil gerne have lov til at vise jer lidt her fra vores atelier. Jeg hedder Marie Vestergaard, og det her, det er Pia Larsen. Jeg vil gerne byde jer indenfor, og når flaget er ude, så er vi her, og så er du velkommen til bare at komme ind. Nemlig. Ja, så går vi ind. Og det her, det er så det første rum her i vores atelier, som vi har haft siden cirka et års tid har vi været her og har selv sat det i stand. Det er sådan, at vi har det delt op. Vi er jo tre. Det første rum her er mit, og herinde i midten, der har vi vores fællesrum, hvor man har mulighed for at leje sig ind for en dag og stå og male. Kom ind og kig. Her kan man altså komme en hel dag for et ganske lille beløb og bruge vores faciliteter. Der er et lille køkken, og vi har selvfølgelig også et toilet. Og det er en mulighed, du er velkommen til at benytte dig af. Hvis vi går længere ind, så har vi det meget store lokale, hvor vi har Marie Vestergaard, som sidder her. Og så har vi Birte Nissen, som holder til her i den inderste del af atelieret. Indimellem så har vi også kroki-tegning her. Det er noget, vi reklamerer med. Så har du mulighed for at komme og tegne kroki en aften her og betale et beløb for det. Vi glæder os til at se dig og håber, at du har lyst til at komme, både som besøgende og som maler og måske tegne en kroki. Ja, nu er jeg jo glad for, at jeg kan vise mine ting også. Jeg har nogle eksempler her, som nogle ting, jeg er i gang med. Jeg har nemlig en udstilling, jeg skal lave ude i Alling. Og der har jeg været med i 23 år. Hver eneste år, så jeg er huskunstner ude i deres kunstcafé. Så det har jeg været ved at forberede. Og igennem tiden har jeg lavet rigtig mange dyrebilleder. Og dem plejer de at være rigtig glade for at se derude. Så jeg har blandt andet forberedt nogle grise. Glade grise, det plejer folk at synes, at det er skønt. Så nogle grise, der bare løber rundt ude på marken og er glade. Så det skal nok blive et hit. Nu har jeg været ved at sætte numre på, fordi at de skal med på den udstilling derude. Så har jeg også taget et enkelt hønsebillede med. Jeg har jo selv høns derhjemme, og det har jeg stor fornøjelse af. Både det der med, at man kan smide noget salat ud til dem, og man kan hygge sig med at få nogle lækre æg. Og vi har godt nok lige slagtet vores kælehane, Panse. Han var ellers så sød, man kunne tage ham op og kæle for ham. Men det synes naboerne faktisk ikke, at han var så sød. Så har jeg også lavet et billede, et åbillede, som skal med derud til Alling. Og det er også noget af det, jeg laver rigtig meget af. Jeg laver mange landskaber. Det er stort set det, jeg laver mest af. Og det gør jeg i forskellige størrelser. Jeg har nogle små nogle her. På 30 gange 40 cm. Så de vil jo nok også gøre sig godt. Og sådan et lille billede kan man jo måske finde en plads til. Der var også et her i samme farveholdning. Jeg ved ikke, om I kan se, der er to. Jeg plejer jo at lave to malerier
ad gangen. Fordi så har jeg noget at gå tilbage til. Det er nemlig oliemaleri, jeg arbejder med. Og så skal man gerne have noget forskelligt, man kan sådan vende tilbage til, når det skal tørre op, inden man lægger det næste lag på. Så det er derfor, det er så skønt at have to stafelier i gang. Og så i det her atelier, der kan man jo komme virkelig på afstand. Man kan jo næsten komme 10 meter væk, så man kan se, om balancen er ved at være der. De skal altså ikke med til Alling, for de er slet ikke færdige. Det er jo bare, jeg synes, det kunne være interessant at vise jer, at det er en smart måde at have to billeder i gang. Jeg havde egentlig også tænkt mig, at jeg skulle have et kattebillede med ud, fordi dem har jeg lavet rigtig mange af også. Men det er altså ikke færdigt, det her. Men der har jeg også haft kattebilleder med ude i Alling, og dem plejer de at være helt vilde med også. Men det når ikke at blive færdigt, det er der ikke noget at gøre ved. Men så har jeg jo som speciale at lave tegninger, portrætter. Og der har jeg lavet min mand. To store tegnede portrætter. Og det ligner ham faktisk. Han sad stille en time til hver billede. Men ellers, der plejer jeg nemlig bare at tegne et portræt på et kvarter. Altså modellen skal sidde stille i et kvarter, og så ligner det. Men de her to af min mand, de skal også med ud til Alling. Og så har jeg den før omtalte Panse, min hane. Så her har jeg lavet et selvportræt, hvor Panse er med. Og I kan godt se, at jeg holder af ham. Men han bliver altså ikke vist ude i Alling, fordi ham gemmer jeg lige lidt herhjemme. Men jeg har før også lavet et selvportræt, der hænger her på væggen med tørre pastel. Men der er nogen, der siger, at jeg ser lidt stram ud i betrækket. Men det er jeg jo også nogle gange. Så kunne jeg lige få lyst til at vise jer også et par af mine kobilleder, selvom de ikke skal med ud til Alling. Men det er jo en rød dansk malkerace, vi har her. Så jeg har noget med dyr, altså dyr og mennesker og landskaber. I kan lige se et andet. Prøv at se, hun er da ikke til at stå for. Sådan en ko som hende her, når hun ligger der og bare kigger og tykker drøv. Og så har jeg lige et lille forbillede. Det er heller ikke helt tørt endnu. Så det er ikke klar til at komme frem i verden. Men det, der er sjovest for mig, det er at lave rigtig store billeder. Det
elsker jeg bare, det er jeg helt vild med. Og derfor kunne jeg godt tænke mig, at I lige ser et par stykker. Her har vi et af mine store malerier. Det er 185x185. Og jeg synes selv, det udtrykker livsglæde over naturen. Det er sådan lidt abstrakt i det, det her. Det har jeg nemlig lidt svært ved ellers at være abstrakt. Men jeg synes, det lykkedes meget godt i det her. Og der har jeg har et mere her om bagved, som jeg lige vil prøve at tage frem. Her har vi et andet af mine naturabstraktioner, hvor jeg synes, at der er bare grøde, og der er gang i naturen, og det er lag på lag, og nogle steder der er det sådan næsten transparent, andre steder der er det sådan mere pastost, man kan nærmest mærke det igennem de der tykke lag og penselstrøg. Men som I kan se, så har jeg jo rigtig meget på lager lige nu, og på væggene og ude i gangen. Og så har jeg også den fornøjelse, at her, hvor vi har lejet os ind på Granhøjvej 8, der er der et stort kontorhotel, dejlige lyse lokaler, som ligger lige her rundt hjørnet, og der er jeg fast udstiller. Der har jeg mine billeder hængende, og det kunne jeg rigtig godt tænke mig at vise jer. De hænger bare godt, og det er et dejligt, lyst kontorhotel. Nu går vi en tur op og kigger på Silkeborg Kontorhotel. Der har jeg nemlig en permanent udstilling. Det er et rigtig dejligt sted med højt til loftet. Nu er vi så kommet til kontorhotellet, og det var faktisk her, at jeg har haft permanent udstilling i flere år, også mens jeg var nede på værksted 12. Og det er jo fantastisk dejlige lokaler med højt til loftet, ovenlys, og her har jeg så en permanent udstilling. Og der er nogle små landskaber, danske landskaber, og så er der min kaffepige, som jo hænger meget godt her. Og det var en, jeg lavede, mens jeg var nede i værksted 12. Og så har jeg så forskellige landskabsting, jeg har arbejdet med, og jeg synes, det er fantastisk dejlig lys, der er her, fordi der er det her ovenlys, og og så der er sådan, det er rummeligt. Så derfor, så var det, da jeg var på værksted 12, der var jeg faktisk meget ked af, at vi skulle forlade det dejlige sted nede i Tolbodgade. Og jeg kunne bare se, at jeg ville aldrig få så meget plads igen, som jeg havde dernede. Så derfor valgte jeg så, at jeg ikke ville flytte med ned i Vestergade sammen med de andre. Fordi jeg synes ikke, det var højt nok til loftet. Jeg synes ikke, det var så godt et lys, som det vi nu har fået. Og det var så heldigt, at Hans, som har kontorhotellet, han sagde, at vi har faktisk nogle lokaler, som godt nok er meget misligeholdt. Men prøv at komme og se på dem, om det er noget, I vil gøre noget ved.
for så skal vi jo selv i gang med at sætte det i stand. Så det var faktisk her i kontorhotellet, jeg fik ideen til, at hvor kunne det bare være skønt at få et atelier med så højt til loftet, så dejlige rammer, som der er her. Og jeg har jo malet i 25 år, og så derfor kan jeg godt lide det med de store formater også. Der er lige et par malerier lidt længere hen ad gangen her, men ellers så er der... her på kontorhotellet, der viser jeg både nogle af dem, de billeder, jeg har lavet for lang tid siden, og så nogle, som er lidt senere. Det her, det var et af mine første oliemalerier, som jeg lavede for snart 25 år siden. Og prøv lige at se, hvordan det matcher herinde med de farver, der er i kontorhotellet. De grønne, og så er der lige lidt rødt. Og så er der et fra med inspiration op fra Hal Ege, der bor mine svigerforældre. Så det dejlige lys, der var imellem de der egestammer, egetræer, fik jeg bare lyst til at lave efter den tur. Jeg har nogle kæmpe store malerier inde i et af kontorhotellets lokaler, og det kan vi desværre ikke komme til at vise lige nu, fordi der er møde derinde. Men der er nemlig nogle kæmpe store malerier. Men nu vil vi gå over i atelieret igen, og jeg håber, I kan se, at det er nogle skønne lokaler. Ja, nu er vi så tilbage i atelieret igen, og jeg har lige lyst til at vise nogle af de forskellige ting, vi arbejder med hernede, ud over maleriet og Marys collager. Så har hun nemlig også en plan med sådan et gammelt dukkehus, hendes far lavede til hende for mange, mange år siden. Og det er jeg rigtig spændt på at se, fordi det skal hun i gang med at tapetsere og have ordnet møbler og alt muligt og lavet interiører til det her dukkehus. Så det synes jeg også er en spændende detalje. Og så, som I kan se, så er der også en nøgenmodel. Den her gang er det altså ikke min mand. Men vi fandt ud af, at det her store atelier, det er jo velegnet til at have kroki. Så vi fik en model til at komme, og så kunne vi jo stå og have god afstand. Modellen var her i døren og stod på forskellige måder der. Og så kunne vi jo være 9-10 tegnere herovre, som tegnede kroki sådan en aften. Det var rigtig hyggeligt. Så det har vi tænkt os at gøre igen. Så der kan man jo både stå herude i vores fælles atelier, og man kan stå inde i Marius og mit store atelier, når vi laver kroki. Nu talte jeg før om, at vi har åbne atelierdøre her i august, og sidste år, der var vi så heldige at få en skulptør med, som hedder Lis Christiansen. Meget, meget dygtig skulptør, som jeg har mødt i andre sammenhænge. Og jeg spurgte hende, har du ikke lyst til at være gæstekunstner hernede hos os? Og jo, det ville hun rigtig gerne. Så hun stillede jo op sidste år med de mest spændende ting. Hun arbejder både med træ og med bronze, og hun har et fantastisk værksted. Men vi har lige fået mulighed for at låne nogle af hendes ting, så I kan se, hvad I kan forvente jer. Ja, nu vil jeg lige vise jer, altså Lis Christiansen, Lis K. Skulptur, var hos os sidste år,
til at åbne atelierdøre, og det glæder jeg mig bare til at vise, at hun er her, altså med igen i år. Og det er en fornøjelse. Lis, hun er meget alsidig. Hun arbejder med træ, bronze. Jamen altså, hun har så mange, både kæmpe store ting og også mindre ting, som I kan se. Meget, meget skøn kvinde, som har arbejdet med det i mange år. Jeg startede med at tegne dyr og mennesker, da jeg var 15 år. Så det er jo snart 50 år siden, jeg startede med det. Og jeg blev så optaget af det der med at lave portrætter, at jeg bare lavede alle mulige mennesker. Jeg arbejdede som lærer, så jeg lavede alle mine kolleger, og jeg lavede alle mine skoleelever, og jeg har lavet familie, og så blev det efterhånden til, at jeg fik en skilling for det. Så nu har jeg jo så tegnet portrætter i snart 50 år. Og så begyndte jeg så at male. I det første portræt, jeg malede, det var i 1980. Og siden da, der har jeg malet rigtig mange portrætter. Og ved siden af at være lærer, hvor jeg underviste i billedkunst, så fik jeg lyst til at tage en ekstra uddannelse. Så jeg var oppe på Randers Kunstskole og havde forskellige rigtig dygtige malerlærere. Så der var jeg i 4 år og fik virkelig gang i oliemaleriet. Og så det vil sige, at det faktisk er 25 år siden, at jeg startede med at male oliemalerier. Og sideløbende har jeg så både tegnet portrætterne og vendt tilbage til dyrene og naturen. Og jeg er jo opvokset op i den lille vildmose, så det der med, at der skal være højt til loftet, højt til himlen, og så alle lydene og duftene og alt det, vil jeg gerne have med i mine billeder. Så den frihed, der er omkring det med naturen. Og hvor glad man kan blive oven i låget af at se al den skønne natur, vi stadigvæk har i Danmark. Birte, du skal have tusind tak, fordi at du vil gennemgå nogle af dine billeder sammen med os her, som du skal have på udstilling til at åbne atelierdøre. Og ligeledes din gæsteudstiller her i dag. Ja. Jeg synes, det er et fantastisk sted, I har fået her. Det må have kostet noget knofedt. Ja, for søren. Det var, da vi først kom herover og så, hvor slidt det egentlig var, så tænkte vi, hvis nu vi går til den, så kan vi godt få det her virkelig til at blive lækkert. Og så gik vi ellers i gang med knofedt, og det hele skulle jo simpelthen, al gulvbelægning skulle rykkes op, og vi lå jo med spartler, og jeg ved ikke hvad, for at få det hele skrabt væk. Og vi skulle have ny gulvbelægning på, og vi skulle have etableret vores lille køkken, og vi skulle have malet alle væggene, og vi skulle have lavet noget el. Og ja, for det altså, var stort set bare et tomt rum, ja, det der var. Ikke var brugt til noget som helst. Og så var det simpelthen bare så møg beskidt, ja. Fordi der havde været sådan noget omklædning til noget crossfit herovre. Så det var virkelig nedslidt. Men det er jo lidt sjovt, fordi vi har jo udnyttet al pladsen til der, hvor der var bruser, og hvor de har klædt om. Og der har vi, det har vi jo udnyttet som lagerplads, og så har vi det som fællesrum derude. Da du flyttede fra værksted 12 der, du ville ikke med de andre nede i Vestergade. Mm. Har du fået den plads, som du så ønskede dig? Eller er du også er I vokset ud af
er stadig der? Vi er simpelthen bare os tre, der er her til daglig. Vi har det så godt sammen. Og vi har jo de bedste rammer. Jeg synes, at det er faktisk lige så godt som Toldbodgade. Det eneste, det er, at vi mangler den gårdsplads, vi havde dernede. Men altså selve rammerne her, hvor vi har... Der er jo masser af parkeringspladser udenfor, og det er nemt at komme til. Og jeg synes, vi har fået det lavet sådan rigtig lækkert med det her skønne lys, der er. Og det er dejlige lokaler, I har her, og så har du jo, som du har vist os nu her, udstilling på kontorhotellet ved siden af Silkeborg-slagteren. Det er jo fleste relaterer nok til Silkeborg-slagteren. Ja. Og så Lav, det er den, det er også den vej, hvor Lav ligger. Der kommer en masse trafik til Lav også. Ja. Men Birte, endnu en gang, tusind tak. Og så vil jeg bare sige til vores seere, hæng på i næste uge, fordi der har vi endnu en kunstudsendelse her på Silkeborg Regionale TV. Tak for nu. Tak til dig, Birte. Selv tak. Everybody seems to love you, everybody is.